Godt, lad os lige lave en video på main-kanalen. Men altså, ja, main-kanalen, godt, holdet det kunne er nok ved at være færdig. Main-kanalen er også, jeg vil ikke sige færdig, men jeg vil gerne lave FIFA-content. Ligesom i gamle dage, hvor vi streamede FIFA-content, og så var det så det, og så lavede man random YouTube-videoer. Hvis I kan huske det, det er det, vi går tilbage til nu. Gaming-kanalen er fremtiden. Der vil stadig komme videoer på main-kanalen, når det giver mening. Men ellers så er faktisk gaming, det er der, hvor det sker. FIFA-content, jeg streamer lidt over på gaming-kanalen, og så chiller jeg med videoer. Det er der, hvor passionen ligger. Men altså, ja, det vil stadig komme videoer her, når jeg føler for det, men prioriteten er helt i bund. Så det kan godt være, at det kommer videoer i måned eller et eller andet, du ved. Og så lige pludselig kommer der en masse videoer. Jeg ved på et tidspunkt, så kommer der en masse videoer. Det kan vi ikke, det må vi lige vende tilbage til. Men altså, planen er, at det er chill. Du kan se baggrunden. Det er en intens baggrund med mit icon-kort. FIFA-kort i baggrunden, og så har vi den lige her, bup. FIFA'en, den støder. Det er det, jeg hygger mest med. Fodbold, jeg har også stoppet med fodboldkanalen, du ved, fordi at jeg vil gerne til fodboldkamp og så videre, men jeg vil hellere spille FIFA. Jeg vil gerne lave et content og nemlig content og så videre og holde det god content, men jeg vil hellere lave FIFA content. Ikke? Så det er ikke fordi jeg synes at mainkanalen er lort. Det er ikke fordi jeg synes fodboldkanalen er lort. Det er ikke fordi jeg synes det er lort at sidde og se kampe. Jeg synes det er fedt at se fodboldkampe, det er vi ikke streamer og så videre. Da vi ikke kunne lave FIFA content, jamen der hyggede vi med fodbold content hver dag og så videre og så videre. Men nu er det bare FIFA. Det er FIFA her, det er FIFA der. Og når jeg ikke streamer, så tænker jeg over, okay, hvilke videoer skal jeg lave? Jeg følger med. Jeg ved, hvad jeg skal i FIFA. Okay, om torsdagen, der kommer der en SBC ud, vi skal lave. Bup. Der kommer SBC ud, vi skal lave. Bup. Ikke? Fredag. Okay, fredag er det promo dag. Okay, hvor kommer det ud? Bup, bup, bup. Så kommer Weekend League til at starte snart. Så kommer rewards. Der kommer, altså, der ved, så kan være, vi skal spille nogle pro-clubs. Altså, der er så meget at lave i FIFA, at der simpelthen der er tid til det andet. Hold kæft, mand, jeg følger, jeg har tid. Men jeg vil gerne fuld chill og lægge alt min fokus over på FIFA. Fordi det er det, jeg synes, der er det fucking fedeste content. Egentlig, jeg kan faktisk bedre lide at spille WoW i FIFA. No joke, det kan jeg bedre lide. Men contentmæssigt, der er FIFA så lækker. Så ja, der kommer videoer på main kanalis. Det gør der 100%. Men. Jeg ved ikke hvornår, og det er ikke noget, jeg prioriterer. Men der kan komme hvad som helst på min kanal, ikke? Og der kan komme hvad som helst med hold.dk-videoer. Jeg nok lade være med at lave. Med mindre, at vi selvfølgelig går tilbage til, hvad hedder det? Mindre vi på et tidspunkt går tilbage til fodboldkanalen. Kan altid komme tilbage. Jeg har også sagt Viaplay. Jeg skal egentlig lave en ny Viaplay-pakke, for der er en serie, jeg ser på Viaplay. Ja. Så den skal jeg lige se. Jeg skal lige downgrade den pakke, det kan jeg lige gå ind og gøre her snart. Fordi vi er FIFA nu. Nu er det FIFA. Jeg har lige købt Zidane i dag. Alt der ligger, alt der varmt, den kan se, ikke? Zidane i dag, ikke? Bob, ikke? Kan man få de plader op her, ikke? Prøv lige se her. Okay, ligegyldigt. Fuck det, jeg vil vise en formel, men altså, fuck det, du ved, ikke? Goddags, det er Zidane, vi fucking hygger, ikke? Det er FIFA-content, goddags, i stedet for. Så min kanal er ikke glemt, og husk nu, VM-sangen kommer op om i måned, jo. VM-sangen kommer op om i måned her, jo. Altså, der kommer VM-sangen op, ikke? Så ja, min kanalen chiller fuldt ud, gigachill. Nu lader jeg lige video lige nu, bare lige fordi, at jeg er dygtigt og planlagt, men jeg venter på, en FIFA-video bliver behandlet, HD-versionen af videoen, og så kommer de lave en video her, ikke? Men kanalen er ikke glemt. Fodboldkanalen er 100% på pause lige nu. Og så må vi se, når VM kommer, om vi så laver videoer der. Det har jeg ikke besluttet endnu overhovedet. Jeg har bare besluttet mig for, at FIFA-contenten, det er derudad. Goddags, kan I have det godt? Og nu vil jeg drikke min bedste ven, Cola Zero. Ikke? Jeg synes egentlig, at Cola Zero er bedst. Jeg synes egentlig, det er det bedste, men det er bedre end ingenting. Så ja, hold det kort på pause, fordi det er FIFA-stødende derudad. Okay, babbe? Men jeg ved aldrig, hvornår du kommer tilbage, du ved. Men lige nu, der er der altså fuld FIFA. Okay, babbe? Vi ses. Hej.